Velkommen, hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brummebasse, min kanal, velkommen til. Jeg er lidt alene i dag, det er jeg faktisk også i går. Min datter kom hjem en time, var her en time, og så smutte hun igen. Og så var den lidt, men det er sådan set det, jeg selv har givet en lov til. Hun vil gerne hjem, og så vil hun gerne hente nogle ting, noget tøj, sådan så hun ligesom havde noget op i Aalborg. Og også kunne skifte og gå i bad og shine sig lidt op og have der make-up og oh my god, alt det skidt, hun skulle have med, mand. Hun startede med tre tasker, og så gik hun over til to tasker, efter faren havde været inde og hjælpe hende med at pakke, fordi det kunne hun ikke selv. Og så stod hun og pillede ud i døren. Far, kan du godt komme op til bussen, så er det bare helt vildt tåret. Hun er stumme. Du vil gerne have det der med, ikke også? Du vil gerne gøre ting selv og sådan noget. Så hjælper det ikke noget, jeg render rundt og varter dig op og kører dig alle verdens steder. Jeg er ikke din taxa. Jeg er din far, ikke også? Og bussen ligger lige 150 meter den vej. Og så hun stod og pralte med, dengang jeg sagde, tror du skulle til at gå nu? Så sagde hun, nej, hun behøver ikke at gå nu, fordi det tog hun kun 8-10 minutter max at gå derop. Max. Nå, det er sjovt nok, det tager altid 20 minutter om at gå hjem derfra, og hun fortalte mig. Fordi hun er så træt af at skrive mig i skolen, bare så hårdt og var lidt pæ. Nu er hun i Aalborg og bor deroppe, eller sover deroppe et par dage. Og så er der skyggebørn i aften, og så der skal jeg heller ikke op og hente hende. Det er oppe i Aalborg, de er oppe i Aalborg, de hygger sig oppe i Aalborg, det får de lov til. Så tænker jeg først, at jeg ser hende måske omkring weekenden, eller også så ser jeg hende først omkring næste uge. Hun svarede ikke på, hvornår jeg så hende igen. Det svarer hun ikke på, så. Tja. Sådan er det. Jeg vil lige børste tænder, så skal jeg lige have trykket igennem også. Nej, det er på slaget 30 på mit ur. Og herovre, så er det på slaget 31. Ja, det var typisk 31. Han er altid foran. Sådan. Det var skoleturen, der kom ud der. Og skal det sætte nemlig spændende, du. Se om der er lyskryds igen i dag, eller om de fik det færdiggjort i går. Fordi det lød som om min datter, hun også sad i lyskryds i går. Og hun kom lidt senere hjem, end jeg gjorde. Hun er hjemme 16.20. Plejer hun at være hjemme i byen 16.20. Mener, at bussen har stoppet sted hernede. Og så sagde hun, det tog 20 minutter mere. Hvad det turen plejede at gøre. Så nu er jeg spændt på at se, om det der kommer en bus der. Den kører lige igen, tror jeg. Den kører i hvert fald ud. Lyskrydset er svinget ind. Kanon. Tingene er taget ned. Kanon, de ligger sådan der. De er ikke kommet længere end dertil. Okay. Jeg havde lige en kollega bagved mig, der lå blinket lidt på lygteren. Men jeg var jo lige travlt optaget af at holde øje med det her forbistret. Det er jo ikke et lyskryds, det er jo de der arbejdere der laver det lys, laver den belægning, der er i gaden lige i øjeblikket. Eller ikke i gaden, fordi så langt det ikke kom. Jeg ved ikke, om de skal fortsætte hele byen igennem for at få lagt det skidt ordentligt. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvad pointen er, men det skal i hvert fald... Nu ved jeg i hvert fald, der er blevet gravet førhen, der er blevet lagt noget fjernvarme ned, og det der er blevet gravet og blevet lavet, er ikke blevet lavet ordentligt, så derfor har man sat nogle andre folk til det, for at få det til at se ordentligt ud. Går jeg ud fra nogle ordentlige brolægger, nogen der ligger skidt ordentligt, jeg tror... Jeg ved ikke lige, hvad de andre havde gang i. Altså det der, det er jo folk, der render rundt med afretterskinner og ligger højt og alt sådan noget, og ligger det ordentligt. Hvad de andre der, de havde gang i, det var jo noget med, at de trak en ged igennem det, og så ser det godt ud. Og så lagde de stenen oven på det. Jeg ved det ikke, jeg bare kørt og kigget på det, og jeg synes, for mit vedkommende, som har erfaring med brolægning, så synes jeg også, det så meget mystisk ud. Men altså, jeg skal ikke pege fingre, fordi det kan godt være, at de havde en god fører, den G, eller de havde et eller andet, jeg ikke kendte noget til, eller de brugte koder, eller sny, eller sådan. Jeg ved det ikke. Kom og busse lusse! Nej, det var... Nej, der skal være mørkt nu her. Det er bare ikke, der var så mørkt i går, da jeg kørte hjemmefra. Men det passer nok med, når jeg er nede hen her, så begynder det faktisk at blive rimelig lyst. Jeg synes faktisk, det går den rigtige. Jeg kunne godt tænke, personligt kunne jeg godt tænke mig, at vi afskaffede den der forbistrede time, vi skal flytte på. Og så bare halverede den. Så i stedet for at rykke en hel time frem eller tilbage, så rykker vi en halv time den ene eller den anden vej. Og så lå vi en stå der. Og aldrig mere, nogensinde rykket på de uger igen. Aldrig. Men det har noget med besparelse at gøre, det har jeg så fundet af. Jamen, det har noget med besparelse at gøre tilbage i... Var det kartoffelkrisen eller sådan eller andet? Der fandt de på den her regel her, fordi at olie... Der var noget med nogle oliesjækker og noget. Jeg kan ikke huske det helt præcis. Jeg ved bare, at det var tilbage i tiden. Og der ændrer man lige på det. Fordi
så skulle man brænde mindre lys om sommeren eller sådan et eller andet. Der var i hvert fald, du brugte ikke så meget strøm, og dermed så var det besparelser. Så jeg ville også godt rykke den tilbage igen. Altså for mit vedkommende kunne de godt afskaffe den. Det har ikke en stor betydning. Jeg går ikke og tænker, yeah, nu får jeg gym med søvn. Der er samtidig, jeg tror at sidste gang, da den var stillet tilbage eller stillet frem, hvor du får mere søvn. Jeg lagde ikke engang mærke til det. Jeg lagde ikke engang mærke til det. Jeg lagde mærke til det 2 dage efter og tænkte, nå, så nok derfor. Nå, ja, selvfølgelig. Det giver god mening. Nå, jeg smutter. Vi ses senere, når jeg blev hentet skurlebøderne, og de blev navleveret igen, og vi måske skal over tanke. Ej, selvfølgelig skal jeg over tanke. Jeg skal tanke hver dag. Jeg kan lide at tanke. Jeg er vild med tanke. Tanke. Jeg ved ikke helt, om lampen den er nødvendig, men vi bruger den altså alligevel. For det kan lige så godt være på en gråværsdag. Det her, det kunne lige så godt være sollyset på en gråværsdag. Det her, det kunne lige så godt være sollyset på en gråværsdag. Ja. Jeg har fået læsset ungeren af. Jeg er på vej over for at tanke. Og det er sgu godt nok, du. Det er sgu godt nok, du, Graf i helvede. Så det gør jeg lige. Jeg får tanket. Jeg får kørt. Og jeg får kørt over tanket. Det er det, jeg gør. Jeg ved ikke, hvor meget det der, det egentlig var nødvendigt. Der er hul i vejen. Overalt. Keep your eyes open, mate. Motherfucker, babe. Ej, det er ikke helt rigtigt, Brian. Ej, det er motherfucker. Og så også din bløjer. Gæt det der. Til jer, der gætter, hvad det er, så er der ikke et krus. Og det var bløjer. Vi ses senere. Jeg tror, 12 børn er det næste, men jeg ved det ikke. Godt hvad? Er det endt til at tåle i byllen? Og lagt noget ind. Det har de jo gjort før på en onsdag. Få sådan en hjerneblødning. Ej, der går lidt. Trolle man insane. De ville have, han skulle trolle hele natten. Keep trolling. Som den kære. Holst, det er mig, vil jeg sagt. Eller bare Holst. Jeg sidder lige og tænker på noget, jeg hørte i radioen, inden jeg tog hjemmefra. Og jeg tænkte til mig selv, hvis jeg går ud og lufter min hund 20 minutter over, så har jeg 5 minutter. Boom, yes, så får jeg lige luft i min buff der. Så render jeg ind, og så får jeg skiftet tøj på, sko på, og så går jeg ud af døren, og så låser jeg døren, så går jeg over i køretøjet, og så kører jeg hjemmefra. Jeg tænker, jeg er i F god tid her, mand. Og så finder jeg ud af, at nu har de ikke bare lyskrydset op længere. Nu er de kraftedeme. Undskyld mit sprog. Nu er de tabt huset med lukket vejen til. Nu kommer ikke den ene, man kan ingenting deroppe. Det var da frustrerende. Nå, så tænker jeg, så tager jeg den op der, og så lige... Der holder bilerne sig så åbenbart, sådan så man ikke kan komme ud. De har så valgt at efterlade lidt mellemrum mellem hinanden. Men der var lige en af dem, der begyndte at samle lidt op på det mellemrum, der jeg ligesom tænkte, ej, jeg kan lige være der, jeg kan lige snige over. Nå, så måtte jeg informere dem om, jeg vil gerne lige over. Det var sådan, det foregik, jeg vil lige over. Nå, okay, det er det, du vil. Nå, men så du vil slet ikke ud og tage min plads foran mig? Nej, den plads, du har der, den rager mig en høstblom, jeg vil lige over din, nå. Og så en Volvo, den havde 3 meter op til lastbilen foran sig. Men jeg kan love dig for, at den var bange for at komme for tæt på den. Og bilen, der var sådan en grå bil bagved. Og så en stor vare- og kassevogn der, så gjorde jeg sådan her, fordi jeg kunne se, at hans bagende ikke var i nærheden. Bagende var ikke i nærheden af den der. Og så kunne han så se, og Volvoen kunne se, at den flyttede sig lidt, så den trak lidt fremad igen. Og så kunne jeg lige være der, så sneg jeg mig over. Men det tog mig alligevel lige nogle minutter. Og den er så 34 nu. Det var meningen, at jeg skulle have haft den 10 til at få hentet noget. Så jeg er på vej op efter mine skolebørn her kl. 12, og der er kun én, og det er en lille pæne, Drengen, han er åbenbart i biografen, så han kommer først hjem kl. 1. Så han bliver hentet, og så min lille pige, hun bliver også hentet her kl. 12. Men hun skal ikke med om onsdagen. Der skulle hun gerne have været hentet kl. 3 i stedet for. Så det er noget bøllevis. Så tager jeg bare fiset lige over at hente den der skolebarn der. Det jeg tænkte på i forhold til radioen, det jeg hørte i radioen, det var, at i radioen, der sagde de, der var nogle forældre, der skrev ind omkring et eller andet med sprogbrug og sådan noget. Og hvis en eller anden dreng, de har haft det op på nogle forældremøder, så hvis en eller anden dreng, en eller anden givet dreng, bestemt dreng, det var bare en bestemt dreng, ikke? Altså den givet bestemte dreng, var med hjemme for at lege med min datter, som normalt godt kunne lide at lege med den her dreng her. Men bare jeg hørte det her ord her,
erhvervskvinde, så røg han hjem uden forklaring, uden fortolkning, uden noget som helst, uden advarsel. Og så har de haft det op på forældremøder, hvor forældrene til drengen så har sagt, at det var han vidste jo ikke, hvad det betød, så det havde ingen betydning. Ej, hvis en dreng i hans alder render rundt og kalder en pige erhvervskvinde, så er der nok noget i det, eller også så er der nok noget med, at forældrene bare skal lære børnene at tale pænt, tale ordentligt. Fortæl dem, hvad ukvemsord er, og hvad de egentlig har af betydning. For der er der ingen grund til, at drengen han render rundt og siger sådan noget offentligt eller andre steder. For jeg synes, at det lyder særlig pænt, når vi render rundt og bander og svogler og edder og taler grimt. Og når mine skolebørn de kommer ind, er jeg kraftedeme frog, man, så skal jeg kraftedeme og for luder og pæk, man, så fuck dig. Tal ordentligt, mand. Hvad fanden er det for noget at sidde og kalde hinanden? Tal ordentligt. Jeg er kraftedeme stivet af min vogn, man. Jeg gider ikke høre på det pis der, man. Nå, det var bare lige meget, der fik et stort opstød over noget, jeg hørte i radioen, fordi jeg synes, det er noget mærkeligt noget, at vi i dag ikke kan tale ordentligt til hinanden. Dengang det er jo dreng, der fik jeg en lussing, hvis jeg ikke talte ordentligt. Jeg fik at vide, at det du sagde der, det siger du bare ikke igen. Og så var den ikke længere. Det var ikke noget, der skulle diskuteres, eller have en lang samtale om, eller bruge 8 timer op i skolen på overhovedet. Det var bare, det siger du ikke længere. Det gør du ikke igen. Der var ikke noget med, at man skulle have en forklaring af. Jamen prøv at høre, ordets betydning er altså noget med, at kvinder bliver betalt for at tage noget mandslige kønsdel op imellem deres aggregat og lade sig penetrere flere gange, ikke? Altså, siden hvornår er vi begyndt at skulle diskutere alting og forklare alting og... Nej. Øv. Og der blev sagt øv. Jeg kører efter 12 børn, og så ses vi efterfølgende. Jeg ved ikke, om der kommer mere i dag. Jeg ved ikke, om der kommer noget ud over mine 15 børn. Om jeg får sådan en på lad side, eller hvad der sker. Der var en gang, der kunne jeg godt lide onsdag, fordi den var ret lad. Jeg synes, det var sjovt. Jeg synes, det er hyggeligt. Men så synes jeg også, der er smæk på alle de andre dage, så det er også okay. Det gør ikke mig noget. Jeg kan godt lide min onsdag. Der er, som sagt, var jeg bare hjemme i min egen by. Hjemme i my own town, der er som... streetwork. Hvad hedder sådan noget? Roadwork? Hvad hedder sådan noget? Vejarbejde. Jeg skal lige se noget sjovt. Prøv at se der. Jeg skal mene, I skulle kunne se det derfra. Hvis I ikke kan, så bare... Jeg har fået tilsendt af min überfyrst, og det er derfor, jeg ikke er taget hjem til egen by, fordi så skal jeg igennem det der mølle igen, og det giver jeg giver det ikke. Så jeg kører direkte over og finder en plads at parkere eller være et sted. Indtil klokken er 13:20, så skal jeg gerne over og hente en lille pige på jul, for jeg har fået en besked af überfyrsten om, at jeg skal lige have 2 børn med derovre fra. Den anden skal vist nok til Terndrup, hvis jeg ikke husker helt galt. Og så passer det med at få Terndrup og så over til min egen skolebørn, og det er så fint. Så jeg tænker, det er det, han har besluttet sig for i dag, at det er det, jeg skal. Så nu kører jeg lige over, og så finder jeg et sted at parkere i mellemtiden. Menstruationstiden? Nej, Brian. Hold nu kæft, man. Tag dig sammen, man. Nå, i mellemtiden, og så kan jeg høre noget musik og hygge mig og have det sjovt og rart. Alt sådan noget godt noget af. Så jeg fik altså noget, og ikke fik lov til at tage en chillpill. Jeg tog rovpiber deroppe og lavede ingenting. Oi, Captain. What's up, dog? Captain, what's up, dog? Ja, det går nok. Vi er færdige med de der 2 elever der. Det er det på hjul. Og den anden bor ude i Terndrup. Jeg tror faktisk lidt, det er en... det er sådan en af de der, der er romanier. Ja. Romansk barn, der ting. Ja. Og jeg har nemlig også været ude at køre på med en dreng, der bor i samme bygning. Da. Så det, Brian. Ja, det er bare dejligt. Jeg er på vej over til mine skolebørn. Han er travlt med at sidde og glo i telefonen, kunne jeg se. Og så var han lidt i tvivl om, han lyst til at gøre det, han skulle gøre. Så blink dog for helvede, hvis du skal dreje din nar. Det er jo kraftedeme heldig. Nu skal jeg proppe den der skole op i røven på dig, mand. Bop, mand! Ja, det. Der er tid til at glide. Nej, der er ikke tid til at glide, grim. Bop, mand! Psykopat, ja. Jeg vil bare sige, at jeg kører over hen til mine skolebørn, og så er det jo sidste tur for i dag. Så det er godt, nej. Så må jeg se, om Terndrup-bussen den gider hilse. Nej, det er ikke en Terndrup-bus, det gør noget hvad som helst. Det gør den, ikke? Jo, det gør den godt. Jo, det gør den sgu godt. Woohoo! Det var en sej bussemand. Det var en sej bussemand, den der. Jeg hopper af igen, og så ses vi, når skolebørn de er smidt hjem. Og jeg vil våge at påstå, den påstår den med påstå på. Vi tager samme tur som i går. Mig og sidste skolebarn. Og så kan man godt ærge sig lidt over, at det ikke er den her uge.
fordi i den her uge, der skal hun, eller i næste uge, der skal hun nemlig ikke. Næste uge, der skal hun ikke. Yes, Brian her. Dars. Nå, det var da ikke så godt. Hvorfor gør du ikke det? Og har du ikke overskud i hovedet til det? Hvad gør du så i stedet for? Tager du hjem og leger med nogen og tager totalt overskud til det? Ja, det tænker jeg nok. Typisk børn at gøre sådan noget. Oh my god, er du fake? Ja, Hold kæft, du er fuld af lort, mand. Jamen, det er din egen fejl. Hvis du bryder sammen en dag, ikke også, så ved du hvorfor. Så er det fordi, du ikke tog til skyggebørn, ikke også? Det tror jeg. Ja, lige præcis. Det er sådan, jeg hører dig hele tiden. Lige præcis. Det er sådan, jeg hører dig hele tiden. Med og uden lyd. Hele tiden. Selv når du bare står stille, ikke også, så er det bare sådan. Og så siger jeg bare til mig selv, oh my god, stakkels mig. Så stakkels mig. Jeg håber ikke dit liv går i stykker, Stumme. Jeg har sagt til dig, jeg ønsker ikke at tabe dig på gulvet. Okay, cool. Jamen, fortsæt god tur nedad. Jeg håber, du havner op i helvede og brænder din numse dagen lang, og så dufter der bacon. Bacon! Bah! Jeg siger, hold jer fra dem. Man skal ikke have børn. Yes, vi har en fantastisk nummer kørende her i baggrunden her. Og det er egentlig fedeste udgave, jeg nogensinde har hørt. Og især fra 2. Er det 28 eller 227 eller sådan noget, hvor den knækker over? Så går den bare fuldstændig selvsigt. Jeg har lige lavet det sidste skolebarn af, og nu er jeg på vej hjemme. Jeg har ingen datter. Jeg har ingen aftensmadsplaner. Jeg er det, man kalder bipt. Jeg har ikke den fjerneste der, hvad jeg skal, og hvad jeg ikke skal. Men jeg ved én ting. Mig og Jimmy sætter os nok ned og streamer i dag. Eller, det ved jeg faktisk ikke, fordi vi ikke aftalte det helt præcis. Vi sagde bare, og så spurgte han, og så sagde jeg, om det kan vi også godt. Hvis alt går godt med vloggen, og det er redigering, så det satser på, at det går, som det skal. Og hvis det ikke går, som det skal, så får du en test på numsen. God dusch! Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske Brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og hold den flyvende til næste gang, vi ses. Moin så længe.